God aften alle sammen. Igen vil jeg lave en Ask Me video. Og jeg vil prøve så godt som jeg kan at svare på alle de spørgsmål. Vi begynder Nicole har skrevet, vil du kunne finde på at holde en fan-meeting? Ja, det kunne jeg godt, men lige pt. Har jeg bare ikke tid på grund af, at jeg rider 2 heste, og min skole er også vigtig. Astrid skriver, nu hvor jeg selv rider haflinger og elsker haflinger, hvad synes du så er fedt ved selve racen? Ja, der må jeg altså indrømme, det ved jeg ikke. For den eneste hest, jeg er forelsket i af haflinger, det er Bella. Hun har alle de ting, jeg gerne vil have i en hest. Og jeg kan indrømme, at hvis jeg ikke havde Bella, så havde jeg ikke en haflinger i dag. Så skriver Marlene, hvad vil du helst være, en enhjørning eller en unicorn? Jeg tror, jeg gerne vil være en enhjørning. Så skriver Amalie, hvornår synes du, at du bliver for stor til Bella? Jeg bliver ikke for stor til Bella. En haflinger er en voksenhest, eller voksenrytter kan ride på en haflinger. Så derfor bliver jeg aldrig for stor til Bella. Så skriver Amalie også, hvornår skal du sælge hende? Jeg sælger hende aldrig mere. Ikke fordi, at hun har været solgt, men hun har været sat til salg. Så skriver hun igen, hvor længe har I kendt hinanden? Vi har kendt hinanden i 11,5 år. Så skriver Annika, vil du holde en fan-meeting? Den har jeg svaret på. Hvor gammel var du, da du fik Bella, og hvor gammel er du nu? Jeg var 7 år, og Bella var 10 måneder, da vi mødte hinanden for første gang. Og i dag er jeg 18 og bliver 19 til november i år. Så spørger Camilla, glæder du dig til at prøve Nana? Ja, det gør jeg helt vildt meget. Jeg glæder mig så meget. Så spørger hun, glæder du dig til 2015? Ja, det gør jeg. Helt vildt. Så spørger hun, glæder du dig til jul? Ja, så får vi julegaver. Ej, jeg glæder mig også rigtig meget, fordi jeg skal være sammen med Camilla. Rigtig meget af juleferien, håber jeg. Så kommer til at komme over og besøge dig og din familie. Og så en anden igen. Så spørger hun, hvad var det bedste ved DM i år? Altså udover du vandt. Udover jeg vandt, så var det at møde dig og Nana og din mor. Og da vi var på McDonald's sammen med Katrine, det var rigtig, rigtig sjovt. Da vi alle sammen havde vundet, og vi så tog på McDonald's sammen. Så skriver Natasha, kunne du nogensinde finde på at sælge Bella? Hun har jo været sat til salg før, men nej, jeg vil ikke sælge hende mere. Hvilken uddannelse vil du gerne starte på, når du er færdig i skolen? Der vil jeg muligvis gerne på HF, men ellers hvis jeg ikke kan komme på HF, så tager jeg militæret som gardosar i Slagelse. Hvilken skole går du på? Jeg går på VUC, 10. klasse igen, fordi jeg ikke har fået så gode karakterer i min folkeskole, og så skal man have en god 10. klasse for at kunne komme ind på HF. Regner du med at have Bella, til hun ikke er her mere? Ja, det gør jeg. Som sagt, jeg skal ikke sælge Bella mere, hun skal blive gammel hos mig. Og så skriver hun, min pony er 22 år, jeg er meget i tvivl om, jeg skal starte stævner på hende, da jeg gerne vil skåne hende. Hvad synes du? Og, jeg synes, du er hende blive gammel. Altså, hun har jo gjort det godt i sit liv, og hvis hun har det godt nu, så synes jeg ikke, at du skal til at starte stævner på hende. Mange spørger, om jeg skal sælge hende og så videre, når jeg bliver 16, og nej, det vil jeg ikke, da jeg prioriterer forhold mellem hest og rytter, mere end hvor god hesten er. Har du det også sådan? Ja, altså jeg vil rigtig gerne vide min ridning, men Bella standser mig, fordi jeg kan ikke sælge hende. Men jo, forhold mellem hest og rytter er også rigtig, rigtig godt, og det ligger jeg også stor vægt på. Og jeg kommer vist til at gå lidt for langt ned. Så skriver Lisa, hvad skal Bella selvfølgelig hedde? Det ved jeg ikke endnu. Der er jo stadigvæk lang tid til. Min mor og jeg, vi har snakket lidt om, at vi foler hende i 2016 i stedet for, da der sker rigtig mange ting i 2015, som jeg gerne vil have råd til. Og så skriver hun, hvad håber du Bella selvfølgelig skal være, hængst eller hund? Helt klart hængst. Det har altid været min drøm, og så kan jeg jo videre på ham.
Og hvilken hængst vælger du? Har du valgt? Jeg har ikke valgt nogen endnu. Og der er masser af tid til at gå rundt og kigge, og jeg tror også, jeg tager en tur rundt på alle avlsstederne her i Danmark, og kigger på, hvilken hængst de har, og hvilken kvaliteter hængsten har, og så videre. Hvad er dit største ønske med Bella, når du skal ride mod de lange benede? Det største ønske er at vinde. Ej, min største ønske er bare at vise hende frem og vise, at den hafling også godt kan. Og så er der lidt flere ønsker, men det er ingen hemmelighed indtil videre. Så skriver hun, ville Bella være din største tanke, eller ville Bella være din første tanke, hvis du fik et spørgsmål, som lyder, hvem betyder en stor del i dit liv? Ja, det vil hun. Fordi Bella er bare Bella, og jeg elsker Bella, og har haft det så lang tid, så jo. Så skriver hun, skal du til morsestævnet i Kristi Himmelfartsferien i 2015? Det ved jeg ikke endnu. Så langt er jeg ikke fremme i min kalender endnu. Så skriver hun, hvad er for mål i springning med Bella? Mit mål, det var at blive Danmarksmester. Det er blevet 2 gange nu. Har været med til EM. Hvad mere kan man ønske sig? Ikke mere. Så jeg har nået mit mål, helt klart. Hvor mange gange om ugen springer du på Bella, hvis flere gange? Hvorfor? Normalt så springer jeg hende 2 gange om ugen, men lige nu der får hun en springfri. Det synes jeg, hun trænger til, og hun trænger også til at kunne gå lidt, eller kunne gå, gå lidt mere dressur. Det er jeg ikke rigtig har lagt så meget vægt på det i år. Så skriver hun, kan du nå at få tid til skolen og 3 heste dagligt? Så jeg siger, jeg rider ikke Fanny mere, så jeg har kun 2 heste at ride. Men det kniber lidt, men det går nok. Jeg vil jo gerne. Vil du udlåne Bella, hvis en rigtig dygtig rytter, som rider B og FEI stævner, og spørger om hun så må låne Bella, og hvis der var på en rytter? Nej, ikke pt. Ikke lige nu. Det var jo min mening, at jeg gerne ville have lånt hende ud, men fordi der er sket noget rigtig, rigtig fantastisk, så skal hun ikke lånes ud nu, og det bliver hun heller ikke nu. Jeg vil rigtig gerne, fordi så har jeg mere tid til at ride stor hest, men nej. Så spørger hun, hvorfor har du lavet den side? Jeg lavede sådan for sjov. Jeg troede ikke, jeg fik så mange likes, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Hvad betyder sådan for dig? Sådan betyder rigtig, rigtig, rigtig meget for mig. Jeg opdaterer hver dag, og jeg er så glad for, at I vil følge mig. Så sådan betyder bare ubeskriveligt meget for mig. Hvorfor tror du, dine følgere følger dig? Jeg tror ikke, de følger mig på grund af mig. De følger mig nok på grund af Bella, og på grund af Bella, og hvordan, eller hvorfor, og fordi hun er sådan en fantastisk pony. Hvad er det bedste ved dine følgere? Det bedste ved jer er helt klart, at I gør siden helt unik. Og jeg er super glad for, at I vil følge mig. Så skriver Line, har du en kæreste? Nej, det har jeg ikke. Jeg slog op med min ekskæreste for 5 måneder siden. Og har pt. Ingen forventning om at skulle have en kæreste lige nu. Overhovedet. Nej. Så skriver hun, hvad er dit mål? Jeg har mange mål i mit liv. Så det ved jeg ikke rigtigt. Der er ikke rigtig mange mål, som man gerne vil kunne nå jo, inden man skal forlade verdenen. Og så skriver hun yndlingschips, sour cream, onion for keeps. Jeg kunne æde en hel pose. Ej, det er helt klart. Livret. Det
Det må være en god, stor bøf med enten kartofler eller kartoffelmos og whiskysauce. Og god hvidvin til. Det bestiller jeg næsten altid, når jeg er ude at spise. Så jeg er rigtig nem, når man skal ud at spise. Ja, hvad skal Anna have? Skal have en god stor bøf, whiskysauce, lidt hvidvin, enten kartoffelmos eller kartofler, og lidt grøntsager. Sådan hjemme. Den skal have en y-ras. Jeg har ikke nogen y-ras. Jeg går heller ikke efter en yndlingsrace, så elsker alle hest på hver deres måde. Drømmehest, det er Bella. Alt hvad jeg har alt hvad jeg gerne vil have i en pony og en hest, det har Bella. Bella har altid kvaliteter. Så skriver Sofie, hvilken klasse rider I? For pony, der var vi oppe at ride, eller MB. Jeg tror, vi nåede at starte 1 eller 2 MB-klasser for pony. Nu er vi oppe at ride LTLB for hest, og satser der på højere klasser. Ja. Så skriver hvad det højeste, jeg har sprunget som enkeltspring. Det er 140 cm. Og jeg kan lige sige, at Bella har sprunget 155 i løsspring. Så skriver Kira, hvor lang tid har du reddet? Jeg har reddet siden jeg var 3, og jeg er 18 nu, så det må være 3. Det må være 15 år. snart 16 år, da jeg bliver 19. Og jeg begyndte på Møllebanks rideskole. Han skriver Kia, hvilken yndlingshesterace, den har jeg også været på. Pony eller hest? Begge dele. Jeg elsker ponyer, men på en hest kan man komme længere. Især nu, hvor jeg er over 16 og 18 år. Så skriver Maja, hvad er det højeste, der har Bella sprunget? Det har jeg også været på, det er 140 på en okse. Har du overvejet selv Bella? Hun var sat det selv før, men hun skal ikke sælges mere. Står Bella hjemme eller opstallet? Hun står opstallet. Ude i Hallelev hos Bellette Vestergaard. Har du andre dyr? Ja, jeg har 2 hunde. Jeg har ham der ligger lige her. Og så har jeg Sille, som ligger herinde. Hun kan godt lide at putte sig. Så jeg har 2 hunde. Så skriver hun, hvor lang tid har du reddet? Det har jeg også været på, jeg har reddet i 15, snart 16 år. Har du selv tilredet Bella? Ja, jeg har selv tilredet Bella. Altså først sendte vi hende til berider, men der var hun kun ryttervand. Så jeg har selv tilredet hende sådan rigtigt. For da hun kom hjem for berider, der ville hun kun style bark eller stå stille. Så jeg har tilredet hende selv. Så skriver Paula, beholder du Bella selvfølgelig, når hun har fået det? Det ved jeg ikke endnu. Det kommer an på, hvad min økonomi siger, og om jeg har råd til 2 heste. Men jeg vil gerne beholde det. Så skriver Signe, havde du en fed oplevelse, da vi var på Roskilde Dyrskole? Både og. Fredag og lørdag var super gode dage. Søndag var en lortedag, fordi der så jeg op med min kæreste. Eller min ekskæreste. Nej, det var det. Så noget af weekenden var rigtig god, og så søndag var bare en lortedag. Så skriver Rikke, hvor høj er Bella? Bella er 1,44, så hun er en etterpony. Så skriver Jonas, hvor gammel var du, da du begyndte at ride? Det har jeg også været på. Jeg var 3 år. Så skriver han, hvor gammel er du nu? Det har jeg også været på. Jeg er 18 og bliver 19 til november. Så skriver Freja, hvorfor går Bella med gamasje og klokker? Bella går med gamasje og klokker, fordi jeg vil passe på hendes ben. Hun har det med at støde forbenene sammen, så hun forsover, og klokker, fordi at hun ikke skal træde sine sko af. Så skriver Victoria, nu når du har sat et mål, hvad gør det så, hvis der er nogen, der gerne vil låne hende? Det mål, jeg har sat mig nu, det gør, at Bella ikke skal lånes ud.
Jeg ville rigtig gerne have haft lånt hende ud, da der var en rigtig dygtig pige, som havde skrevet på hende, men jeg blev nødt til at sige nej, fordi at jeg har fået at vide, at jeg skal til noget, som er en hemmelighed lige nu. Men bare jeg skal nok sige det. Det skal jeg nok. Så skriver Laura, hvad er dine mål for 2014 og 15? Det ved jeg ikke rigtigt. Ja, det ved jeg ikke. Bare komme ud og starte en masse stævner, tror jeg igen. Så skriver Nana. Tror du nogensinde, du bliver træt af heste og stopper med at ride? Nej, never, ever, aldrig nogensinde. Jeg er en hestepige 100%, så jeg bliver aldrig træt af det. Hvor længe har du reddet Bella? Jeg har reddet hende i 7 eller 8 år nu. Kunne du finde på at købe en anden og sælge Bella? Nej, men jeg kunne godt finde på at købe en anden, hvis jeg havde råd til 2 heste, så at beholde Bella og købe en anden. Det kunne jeg godt finde på. Så skriver Emilie, hvad er det bedste ved Bella? Man kan ikke simpelthen ikke beskrive Bella. Så det må bare være det hele, der inkluderer hele pakken, hvad Bella indeholder. Det er det bedste, tror jeg. Jo. Så skriver hun, stiller du op i hesteklasser, når du er over 16? Ja. Jeg er jo konkurrencerytter, og jeg gider ikke stille uden for konkurrence. Det synes jeg er spild af min tid. Og når Bella har kapacitet til meget mere, så vil jeg gerne lige udfordre os lidt nu igen. Så skriver Liv, vil du begynde at starte hestestævner med Bella igen? Jeg har hele tiden startet hestestævner, siden jeg fyldt 16, har vi startet hestestævner. Og jeg er så småt begyndt at komme tilbage til stævneverdenen igen mod heste. Vi var til stævnesten Lille, hvor at vi fik 2 frafri runder i 100 og 110, og fik en 3. roset med hjem for bedste rit. Det er jeg rigtig stolt over. Så skriver Sofie, hvad er det bedste minde med Bella? Det bedste minde med Bella, det er alle de fede ture, vi har haft, og EM, helt sikkert i 2012. Det vil jeg aldrig glemme. Så skriver hun, hvad er det bedste ved Bella? Det har jeg også svaret på, det er hele pakken. Hvor så du Bella, da du skulle finde pony? Det var min farmor og farfar, som valgte, at de ville færre mig et føl. Så jeg så første gang Bella hjemme på den gård, vi boede på for 7 år siden. Så skriver Lærke, hvorfor valgte du en hafling og ikke en anden race? Jeg har ikke selv valgt Bella, så jeg har heller ikke selv valgt racen. For mig vil jeg gerne have en smart DSP-pony, eller en araber, eller en dansk svar på. Men nu har jeg andre meninger. Har du nogensinde været på Bornholm? Ja, det har jeg faktisk et par gange. Ikke så mange gange, jeg tror. 2-3 gange, tror jeg. Og har du en tanke om, at du kommer til Bornholm i det næste år? Det kan jeg ikke lige svare på. Jeg kender ikke nogen, der bor på Bornholm, over min venindes ekskæreste. Og ham tror jeg altså ikke i jeres besøg. Men det kan jeg ikke rigtig svare på. Desværre. Der var... Så spørger Asmita, hvorfor er Bella så nice? Det er Bella, Asmita, det ved du godt. Ej, det ved jeg sgu ikke. Jo, det er Bella. Bella er verdens sejeste haflinger. Sådan er det i mit hoved. Bella blev faktisk sammenlignet med Nanok, som har reddet landstævner, military og så videre. Gå ind og find den på hestegallerien Nanok. Ja, den er den er simpelthen sådan lækker haflinger. Og det er Bella også. Bella er den lækreste. Nå, det var min lange Asmi-video her. Og så vil jeg snart gå i seng, da jeg skal tidligt op og ride Bella i morgen. Og videre ud til Baks bagefter. Nå, hej hej.